skal jo spise chokolade. Virkelig flot. Han tabte det hele ud på gulvet. Nå, åbn lige pakken, så vi kan få det i igen. Fedt. Du er virkelig flot. Ja. Ja, men ikke på den gode måde. Jeg håber virkelig ikke, der er nogen af dem, der gik i stykker. Bare roligt. Det er holdbart. Det gik ikke i stykker. Siger du. Og så finder jeg lige om lidt bare en, som er blevet helt smadret. Sikkert. Ja. Var der en, der gik helt i smadret? Nej. Mangler vi nogen? Nej. Godt. Men, I hvert fald, der er lækre chokolade. ja. Vi har dem alle her. Ja. Vi vil nok læse dem her. Og vi starter i hvert fald. Vi starter med... Hvad fanden skal det være? Skal Vi starter op fra bunden af. Den her. Starter med den her. Sådan en nærmest sådan en cupcake. Ja. Den crispy milk chokolade. Altså, ja. Mælkechokolade. På en måde, og så er det crispy. Jeg kan ikke huske, hvad det betyder. Crispy, så nasty. Ej, ikke nasty. Altså, man kan jo næsten ikke se det. En chokolade, Men- der er men- nasty. Det skal lige holde. Det er se, Den ser sådan her ud. det er knas. Ja. 3, 2. Nej, ikke nu. Nej. Ej, den er god. Og Og vi det er som sådan, når man får sådan et påskeæg. Jeg har faktisk sådan en klik her. Det er egentlig meget godt. Tak. Så der er en, som der smager af saltkaramel. Det er den her. Den er det. Ja. Den ser sådan her. Næsten samme form. Og det er saltkaramel. 3, 2, 1. Men prøv at vente. Jeg har sådan fed. Hvad synes du den anden fra 1 til 10? Jeg giver den en 7. Jeg giver den sådan 6. Ja. For det var noget, man har allerede smagt før. Så. Ja. Bare sådan ud. Den er meget salt. Puha. Jeg siger jeg også. Puha. Har du lagt mærke til, at det er sådan en deling her? Der er 2 her og 2 her. Der er en chokolade på mere. Jeg tror, det er en med lakrids. Skal vi ikke fjerne smagen, som vi begge to har smagt? Den her. Den ene er lys, og den anden er mørk. Min er mørk. Han tvang mig til at tage den lyse. Den lyse, det er nødtærte. Ja. Nødtærte, bare lys Min er chokolade. nødtærte. Med mørk chokolade. chokolade. Så 3. Det Lad os tage en bid. 3, 2, 1. det gør mig en lille nar. Ja. Ja. 2. Jeg kunne ikke lide den. 3. Jeg kunne godt spise den, men jeg kunne ikke sådan lide den. Den her er virkelig god. Jeg skal altså være med. Det er jo helt andet. Men folkens, til MGP, hvem stemte I egentlig på? Det vil vi gerne vide. Hvem synes du, der var bedst? Nej. Dem, der vandt, de var rimelig gode, ja. Skriv lige dernede i kommentarerne, hvad for en der var bedst. Var det ikke sang nummer 8, der var en, eller? Det var så er dommerne, de ved det, mens den er i gang. Mega nederen. Altså, dommerne, de ved sådan,
Okay. Når de siger de der tal op, så ved de godt sådan, okay, det er dem, der vinder. Okay. Hvad klipper den? Hvad er det? Jeg kan ikke lige se. Ja, jeg kan ikke mere. Allerede. Bare på den tag. Den her link. For din 1-10. Jeg giver den 7. Jeg giver den 0. Ej, her er den 7 også. Problemet er, at jeg tror, at den her, den tror jeg er med lakridsfylden i. Og det er de andre nemlig ikke. Må jeg gerne få den med lakridsfylden? Nej. Du får det jo kvalme af lakridsfyld. Så må jeg? Jeg skal ikke noget. Godt. Kom. Den næste. Jeg er bare underholdt, mens du spiser. Nej. Den næste, det er den her. Sådan. Også den. Kom. Ja. Vi skal begge to. Nej, jeg kan ikke. Det er så kedeligt. Så spiser jeg. Det er sådan en her. Og det er... den er... Så kan du sige det op imens. Iriscreme smag. Kaffe. Nej. Ikke kaffe. Men den er ikke så god. Uha. Sig, hvad den næste er. Det er jo karamelfrø. Det bliver meget overraskende. Det er chokoladefrøen. Ja. Nej, det er lakridsfrøen. Ja. Det er lakridsfrøen, okay? Det her. Den er rigtig god. Okay, nu tager jeg bare dem, der lyder mest spændende. Hvad for en? Det er der er ikke så mange minutter. Hvad for en ser du? Den her. Okay. Den her. Og den her. Den smager af saltlakrids. Bare. Jeg tror faktisk, det er den her gang. Vi vil sige. Rigtig mange tak for det, I så med. Nej, ikke endnu. Den her gang er smag i et eller andet. Jeg tror ikke, det bliver episode og sådan noget. Men nu ses. Nej, vent. Kan jeg ikke bare lige tage de sidste? Nej. De sidste. Vi ses. Hej hej.